Original skrå araber salto. Værsgo, judo. Håndkantslag. Gud, nej altså. Gud, nej altså. Gud, nej. Hvor står det? Nej, nu ikke alt det. Knive, tak. Knive, tak. Værsgo, Peretta. Tak. Må jeg så se den mand Browning. Nej, dog, Smith. Smith. Undskyld så. Må jeg lige se? Ja, det ser jo ellers udmærket ud. Men jeg ved ikke rigtigt, om vi tør give den deres tilladelse til at slå ihjel tilbage. Så? Efter hvad jeg lige har været vidne til. Så? Jeg forsikrer den på, at jeg er helt i orden. De må ikke tage min killerlicense fra mig. Så, det må de ikke. Nå. Ja, ja, lad gå der. Men de får den kun midlertidig. Giv Smith hans killerlicense. Tusind tak, så. De må forstå, at forudsætningen for at få gjort deres kælderlicens permanent er, at de klarer den foreliggende opgave tilfredsstillende. Jeg skal personligt holde øje med dem. Jeg skal gøre mit yderste, så. Tusind tak, så. De henvender den på depotet og får udleveret deres udstyr. Ja, de skal arbejde sammen med herr Hansen. Ja, de her kender vist hinanden. Ja, ja. Er det strengt nødvendigt, så? Ja, det er det. Vi står over for vores tids mest hensynsløse og kyniske forbryderorganisation. Og vi har ikke råd til at miste flere af vores egne. Særligt ikke dem, Smith. Udmærker så. Hvad ved vi om modstanderen? Ikke meget, kun at der hele tiden er piger med i spil. Piger så? Ja, masser af piger. Piger?